virker med den her lort, mand. Når der skal blive lavet på den. Ja, der er fedt, mand. Jeg ved det ikke, den kan jeg ved det. Men det skylder den der. Det er jo med strømmen, så vi må skifte batterier. Ja, jeg købte nye batterier. Ja, Martin! Ja! Skal jeg gøre det? Ja, her er løsningen. Der er der mekanikeren her, der. Ja, men det er der, der skal lære det. Det er ikke lige. Skal jeg lære det? Hvad gør jeg så? Jeg får løse det. Skal jeg så også løse det? Sådan der. Han har ikke brug for nogle skruetrækker. Martin! Jeg har den der. Skal du bare lige noget? Jeg er super. Jeg tror, du skal have en anden også. Det skal der ikke en med. Kan du godt gøre det? Videre! Bare tramp på den, mand. Det gør ikke noget. Det er ikke det værd, mand, Martin. Sådan, det sidder rundt omkring. Det er 2 til her. Hallo? Var det ikke andre steder? Hvordan skal du? Hvad koster det? Den der? 30-40 kroner, mand. Har du med mig? Nej, det kan jeg ikke. Det ved jeg ikke, Martin. Jeg kan ikke, jeg skal hjælpe de andre også. Ja, det er sådan her med. Lena? Du skal ikke løbe engagement. Det der, det hjælper for en sted. Den vil ikke bruges indtil videre. Du kan bare sætte den lidt mere stram på. Sådan er lidt stram. Så stram. Stram. Og det er lidt Martin Himbe, du Wunder. Du ist der Expert. Okay. Så er nogle specielle nogle her. Det er 60 ampere. Så du skal bare... Så rocker. Skal jeg sige? Ja? Tillykke med det der. Du er fra det relativt ny, så du lige har fået kørekort. Ja, det er min anden. Er det? Det er så lidt som en gammel den, når jeg kommer, så jeg springer en ged, ikke? Så får jeg lidt mel og sådan noget. Ja. Så giver dig en ged for, så et får. Ja, sådan noget, ikke? Så skal du også være miljø. Men hvad gør jeg så? Tag ud og... Køber. Hvad tid lukker de derude? Gør det selv værksted? Det koster bare lidt. Du tager op en trappe, og den her måde på sig. Det er godt det her. Fordi ellers så løber du tør på strømmen, kan du ikke lade dig strømme om. Ja, jeg skal til at løbe den. Lang igen. Var du 100 på? Jeg skal. Også meget. Burde den ikke kunne klare det sådan lidt indtil videre? Så du når til. Den er meget mere stram nu med. Så det er ikke så. Det koster ikke så meget. 30 kroner. Nej, heller ikke mere. Jeg tror, jeg har fundet en 50 eller noget. Du bliver nødt med den her. Den køber den med. Martin, du skal også hjælpe mig med... Så kan du selv skifte. Så kan du blive lidt ind i